YouTube. Der er frispark nu. Hvordan takler? Og Danmark er med i. Jeg skriver fodbold med blondiner. Kom bare med alle jeres dumme kommentarer. Og hvad hvis det bliver en god kanal? Så på et tidspunkt. Vi skulle have taget den nonner. Kan I ikke huske det? Det der vi lavede på et tidspunkt. Nonner et eller andet. Hvad hed det der? Hvor Munk og nonner. Der hvor vi skulle besvare spørgsmål og sådan noget. Det var så fucking griner. Er du helt sød, mand? Shit, mand. Der løber hun. Hvor er bolden? Nå, der var bolden. Og der er mål! Du kommer ind på YouTube lige om lidt. Om 3. Okay. Det respekterer jeg slet ikke. Maria, hun er allerede på videoen. Det er synd for dig, Maria. Det kan godt være, at du møder nogle lækre drenge, hva'? Via kanalen. Okay. Og se, hvordan hun ser ud. Hun ser helt koncentreret ud. Wow. Nå, videre til spiller. Fuck, det er kedeligt. Jeg stopper.